Hey guys, i dag har jeg min anden Blindfolded Creatism Challenge video. Og hvis I ikke lige ved, at jeg har lavet en før, så ved I det nu. Og i dag laver jeg så en nummer to. Det går egentlig bare ud på, at man skal lave en simmer uden at kigge, så man kan bare sådan for eksempel sådan tage bind for øjnene eller noget. Men jeg kommer til at lukke øjnene og sådan også sætte min hånd for sådan noget, fordi at ja, folk har det meget med at sige sådan noget med, at jeg snyder og alt muligt. Der er en del, der har sagt, at jeg snyder på min sidste og sådan noget. Og det er også derfor, jeg har valgt at tage facecam på, sådan at I kan se, at jeg ikke snyder. Men ja, jeg valgte at lave endnu en, fordi at, det virker som om, jeg ret godt kunne lide den anden. Og så også bare fordi, at ja, det virker som en sjov idé, og det er mega lang tid siden, jeg har gjort det. Så ja, lad os bare komme i gang. Så jeg tænker, at jeg lige vil starte med at lave simmeren om til en kvindesimmer, fordi at jeg føler, at der er lidt mere customization og sådan noget med dem. Så jeg mener ikke, at der er nogen sådan bestemte regler på den måde. Jeg mener ikke, det er andet end at man bare går ind og så sådan scroller og sådan noget med lukkede øjne selvfølgelig, og så vælger en. Så det er det, jeg tænker, vi gør. Og ikke tager, at det hele det sådan er gul og sådan noget. Det er fordi, jeg har sådan startet et nyt spil, kan man sige. Sådan et helt nyt spil-agtigt, en ny Sims4-mappe. Men ja, jeg lukker lige øjnene, holder musen sådan her i det her område. Jeg skal lige have en følelse af, hvor det er, jeg skal være. Fordi hvis det er, jeg bare går ud her 10.000 gange, så bliver det en alt for lang video. Så ja, nu lukker jeg øjnene, og så scroller jeg lidt, og nu klikker jeg. Okay, vi kunne da have fået sådan, det er ikke sådan et meget grimmere ansigt. Jeg siger ikke, det her er grimt, men det kunne godt have været bedre, men det er stadig virkelig pænt, når man tænker på, at jeg havde lukket øjnene. Så jeg tænker, nu skal vi sådan tage nogle huddetaljer, fordi vi er i huddepartment. Eller, altså jeg tænkte, at vi bare skulle gøre sådan her ned, men måske skulle vi ikke. Altså, det er jo ikke. Jeg tror godt, vi kan vælge at lade være med at bruge de her, fordi jeg gider ikke have, at hun skal ligne en vampyr. Det er jo trods alt ikke random genetics challenge, hvor det er, man skal tilfældigt gøre alt. Så tænker godt, at vi bare kan vælge de kategorier fra, vi ikke vil have, vi ikke vil lave, og så bare gøre det med lukkede øjne, dem vi gerne vil have. Ja, det tror jeg. Så vælger jeg bare lige øjenbrynene, fordi jeg tænker, at ja, vi skal nok, vi skal nok få lavet næsen og sådan noget, før vi laver huddetaljer. Og igen, så sådan skal jeg holde mig her. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør sådan der. Det er bare lige sådan, at jeg lige får en følelse af, hvor det er, musen skal være. Måske ikke de mest pæne øjenbryn, men det går nok. Også, jeg tror ikke, at man, hvis man har valgt nogle øjenbryn, så tror jeg ikke, så mener jeg ikke bare, at man kan vælge om igen, fordi det ville være sådan lidt snyd, for så hvis man fik nogle gode øjenbryn, så kunne man, eller man kunne i hvert fald bare gøre det om igen, indtil man fik nogle gode øjenbryn. Så ja, det bliver lidt farligt, når det er, fordi jeg vil gerne ændre lidt på de øjenbryn. Oh my god, og så skal jeg gøre det med lukkede øjne. Okay, jeez, help me. Okay, jeg har lige brug for noget vand. Okay, så laver vi øjnene. Og så går jeg også lige sådan der, sådan, fordi at jeg ved, at der er nogen, der vil sige, at jeg snyder. Jeg ramte vist ikke noget, gjorde jeg? Nope, det gjorde jeg ikke. Skal vi lige sådan her igen, eller jeg skal lige. Okay, musen er hen ved øjnene. Okay, hvad er forskellen? Okay, jeg kunne godt lidt bedre lide de andre, men jeg føler, at de her ser lidt mere friske ud. Så det er vel okay. Og så næsen. Didu, didu, didu. Oh,
okay. Ser næsen ikke lidt anderledes ud her, end det gør der? Eller er det bare mig? I don't know. Og også, hvad sker der lige for hendes hår? Der er sket et eller andet. På en måde ser det ud, som om det faktisk godt kunne være sådan der. Men på en måde ser det ud, som om at det ikke bør være sådan. I don't know. Altså, fordi man kunne godt få flettet noget ind i eller andet. Ja, okay. Det ligner måske noget, man godt kunne lave i virkeligheden eller andet. Men jeg tror faktisk bare, det er en glitch med noget et eller andet accessories. Nej, det er det ikke. Okay, så er det nok derfor, at det ser ud som noget, man godt kunne lave i virkeligheden. Ja, okay, whatever. Det er lidt lige meget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lægger mærke til sådan nogle ting, men ja. Så tager vi munden, eller læberne. Okay, var der nogen forskel? Ja, hendes mund blev bare bredere. Det er jo fedt. Ikke at jeg har noget imod brede munden, men jeg synes, hendes mund var ret bred. Men ja, så tager vi kæbe, og jeg håber virkelig, at hun får sådan en kæmpe kæbe, så hun går rundt sådan her. Hvad er forskellen? Jeg kan lide. Okay, jeg ved ikke rigtig, om jeg kan lide... Ja, jeg synes, hun skulle have beholdt sin gamle kæbe, men ja, det kan vi jo ikke. Så skal jeg også lige vælge have. Bare fordi jeg synes, det er så sjovt at... Ja, sådan risikere at få en eller anden mega grim simmer, men ja. Og yes, yes, den der hage hjælper. Altså før med den der lille bitte kæbe, så var hun sådan agtig, jeg kan ikke rigtig lave det. Jeg sådan, ja. Måske fordi jeg ikke har en kæbe, der er mega sådan, hvad er det, langt inden. Men jeg synes, at hagen hjælper på det. Og min hørtelefon, det lød mærkeligt. Men ja, den faldt altså ud, så den skal lige sådan. Og så tager vi kinder, hvad er det her, ja, kind og kindben er sådan i en, det giver mening. Okay. What did I choose? Okay, ej, nu bliver hendes ansigt sådan helt tyndt, og det kan jeg godt lide, nå. Er der mere? Ja, vi kan vælge hovedform. Okay, det her, jeg vælger nærmest aldrig sådan presets med hovedformer, jeg plejer altid bare hive-agtigt. Okay. Hvad er det? Jeg skal lige... Wait, det er bare hovedformen der. No, wait. Jeg havde ikke valgt noget. Oh my god. Jeg havde det på fornemmelsen. Det sker nogle gange. Okay. No, er det fra siden af kun? Okay, det må det være. Ja, det er meget let. Ja, det er en af grundene til, at jeg aldrig bruger det der hovedform. Og bare ignorere, at ja, jeg har alt muligt elf ears. Det er vist, ja, det er et mod eller noget. Jeg ved ikke lige, hvorfor hun har sådan et elf ear selected, når det er, at hun engang har elf ører. Det er på grund af, at det er ødelagt, det der mod, åbenbart. Okay, I don't know. Jeg er forvirret. Så vælger jeg ørerne. Men på en måde er det godt, fordi... Weird logic. Det der, det hedder man med mærkelig logik. Ja. Spil, kan du? Tak. Vent lidt. Jeg ved jo ikke engang, om jeg valgte den her, eller om jeg valgte den her. Fordi da jeg åbnede øjnene, så var de begge to valgt. Okay, vi tager lige en ommer. Fordi jeg aner ikke, om jeg valgte den eller den, så ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg scroller. Jeg kan ikke scrolle. Okay, så vælger jeg dem her. Okay, så ved jeg det. Så har vi vist været igennem det meste, jo, vi kan lide, når det hører til at toppe. Bare fordi, hvorfor kunne jeg ikke huske, at der ikke var en hals-preset? Altså, man kan godt hive i halsen og sådan noget. Wow. Okay, jeg tænker, med lukkede øjne, så hiver jeg lige i halsen. Og jeg kan altså ikke gøre det, når jeg gør sådan her, fordi så har jeg ingen fornemmelse. Hvis da jeg kigger lige ud, så har jeg lidt mere en fornemmelse, okay? Så det er bare sådan, ja. Og nu ved jeg jo ikke, om jeg skal hive udad eller indad for at gøre halsen mindre eller større. Jeg tror, jeg skal hive ud, ja. Gør sådan der. Yes, det passede, gjorde det ikke? Jo, yes, eller hvad? Nej, jeg gjorde den bredere. God dammit. Okay, jeg gjorde... Skal lige... Ja, jeg gjorde den bredere.
Yay! Det er den her vej, der ind. Ja. Okay, så vil jeg gerne lige ordne øjenbrynene lidt. Så løfter jeg op her. Og så vil jeg godt have bøjet dem lidt. Jeg håber, jeg bøjer dem. Jeg vil godt have bøjet dem lidt, tak. Yay! Okay, det ser som... Jeg troede, jeg sådan rykkede musen sådan der. Sådan at jeg ikke sådan... Altså, jeg troede, at jeg rykkede den fra her til her. Men det, jeg egentlig gjorde, det var at rykke den helt derover. Oh my god. Eller sådan herover eller den der sådan lidt... nu er... Okay, Yes, jeg havde faktisk musen på øjenbrynene, men jeg synes bare, jeg ved ikke, om man godt må kigge, og så placere den, og så hive. Det ved jeg selvfølgelig ikke, men ja. Er der nogen... Der er ingen forskel. Så tænker jeg, gør lige sådan her. Yes, okay, det var det, jeg ville. At man kunne se det lidt mere. Men okay, så prøver jeg lige øjnene. Er der overhovedet nogen forskel? Ja, lidt, men altså, hold kæft, mand. Ej, oh my god, jeg føler, jeg hiver i så lang tid, og så er der bare sådan ingen forskel. Okay, næsen. Ej, oh my god. De her tingelinger. Og så tager vi næsetippen, var det ikke? Nej, det var ikke næsetippen, jeg fik fat i der. Jeg skal lige se, om jeg ændrede næsetippen 2 gange. Ja, det gjorde jeg. Sådan der, det var den første gang. Og så, eller næse, de her. Ja, okay. Og så hiver jeg lige næsen lidt ind. Hvad laver jeg? Jeg kan sgu da ikke se nogen forskel, mand. Okay, jeg gør det lige hurtigt igen, for jeg kan absolut ikke se nogen forskel. Nå, det er fordi, den kan ikke hives længere ind. Det er derfor. Ja, okay. Så tager vi lige læberne. Jeg håber, jeg putter dem lidt sådan ind mod hinanden. Yes, det gjorde jeg. Okay. Okay, der var ingen forskel overhovedet. Og så hagen. Ikke rigtig nogen forskel. Eller... Nej, ingen forskel. Prøver vi lige kæben. Yes, okay, det ser lidt bedre ud, og så tager vi lige kinderne. Ja, jeg rammer kinderne, okay, det var lige sådan, at jeg gider ikke hive i øjet, og så blive forvirret, når jeg åbner øjnene, og så tænker jeg, hvad der sker med mine øjne? det tænker jeg, ja, så går vi lige ud og tilpasse detaljer, og så vil jeg godt lige, hvor det gør sådan lige. Okay, så fik jeg hævet lidt mere, det er jeg glad for. Og så vil jeg godt lige gøre hendes læber lidt mindre smalle. Har jeg formået det? Yes, okay. Jeg synes, vi skal lade hende være, som hun er nu. Og så går vi lige videre til huddetaljer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør sådan der. Okay, det er virkelig... det kan virkelig gå galt, det her. Okay, ja. Yeah. Så tager vi... Yay! Okay, wait. Okay, jeg tænker, vi skal lige have... Jeg vil godt gøre det 2 gange, fordi... vent. Jeg ved ikke, om vi bare skulle gøre det 1 gang. Fordi jeg føler sådan noget... Altså, fordi jeg føler, at... Vi kan jo være uheldige at ramme noget som det her. Sådan at det her ikke ender mere. Men... jeg ved det sgu ikke. Ej, ved I hvad? Jeg tror bare, vi skal holde os til én gang, fordi så risikerer vi ikke, at de
de ting, jeg allerede har valgt, sådan ligesom bliver, ja, sådan, bliver sådan erstattet. Ja, at de bliver erstattet med, med den gamle ting. Jeg skulle lige finde ordet frem. Okay, så skal jeg lige have en fornemmelse af, hvor, hvor at jeg skal have musen, okay? Og klik. Wow, that's some green eyes. Okay, oh my god, hjælp. Og så skal vi nok også lige vælge det her. Nej! Ikke blå øjenbryn. Hun havde ligesom pæne øjenbryn før. Hvorfor valgte jeg dog at ændre farven? Og hvorfor... Jeg ved alle de her grimme farver hernede. Hvorfor rykkede jeg musen så meget? Jeg ved ikke. Det er bare, når man ligesom ikke kan se noget, så kan man ligesom ikke se noget, ikke? Og så gør det lidt sværere. Ja, det giver sig selv, men det er sådan... meget svært, end det lyder. Se, jeg vidste, det var sådan... Ja, det er sådan... Det er sådan... Nå, ej. Jeg ville trykke... Jeg troede, at hvis jeg trykkede match hår, så troede jeg, at... Så ville håret blive blåt, men ja, det var omvendt. okay, så skal jeg lige scrolle rigtig godt og grundigt. Med håret her. Yes! Okay. Udover de her mega grimme øjenbryn, så synes jeg faktisk godt, at hun kunne ligne... at hun kunne ligne en måske sådan... En lidt ældre kvinde eller noget andet. I don't know. Altså sådan... Bortset, altså med frisyren i hvert fald, ikke hendes hårfarve rigtig. Altså, men ja, jeg tænker, vi skal vælge hårfarve. Apropos hårfarve, skulle jeg nok have sagt. Ja. okay. Oh my god. Rødt hår, ikke? Det passer faktisk rigtig godt til hendes øjenbryn. Eller ikke hendes øjenbryn, hendes øjenfarve. Fordi sådan, ja... Det gør det altså bare, så ja. En eller anden grund, så har jeg sådan noget med, at folk med rødt hår tit har grønne øjne. Jeg ved ikke, det ser også bare flot ud sammen. I don't know why. Men ja, jeg tænker, skal vi have en hat? Hvad for nogle risikoer? Ja, jeg siger bare risikoer. Tager vi? Ja, jeg vil... Nej, hun har knold på. Jeg gider ikke at ødelægge det hele. Tilbehør? Jeg vil da godt have noget tilbehør, så ja. Jeg tænker, vi skal måske tage en af hver kategori, tænker jeg måske. Så ja, jeg lukker lige øjnene, så tager vi halskæder først. Okay. Lidt speciel halskæde. Men ja. Ja. I don't know. Måske er hun sådan en, der godt kan lide naturen, og så har hun sådan en naturhalskæde. I don't know. Okay. Briller? Eller? Jeg ved ikke. Jo, hun kan få eyelashes, hvis jeg giver hende... Okay, jeg prøver... Yes, jeg ramte nogle eyelashes. Yes. Der er ingen, der siger, at man ikke må scrolle helt ned i bunden, og så vælge, hvor man synes, at man plejer at have musen, når man vælger øjenvipper. Det er jo det med Blindfolded Creativism Challenge. Man skal se, hvor godt man kan sådan huske, hvor tingene er, uden at kunne kigge. Det er bare lige, hvis der er nogen, der siger, at jeg snyder eller noget. Det gør jeg ikke. Jeg plejer at bruge dem her. Men jeg ramte dem der, så ja. Okay, så tager vi øjnene. Oh no! This is... Hjælp mig. Ja. Videre til makeup. ja, så tager vi lige øjenskygge først. Og ligesom sidste gang blev min næse mast, og vi valgte ikke noget. Ej, igen. Ja. Okay, eyeliner. Jeg gider ikke stille nogen spørgsmål, fordi jeg kommer til at have så mange. Jeg ved ikke lige om... Ja.
værre. Det gjorde den nok bare lidt værre. Så tager vi kitter, eller sådan blush, eller... Nå ja, jeg kan sgu da også vælge farve på tingene. Ja, så valgte vi den, og så vælger vi lige nogle farver. Yes, okay, det var en god farve. Kan vi så vælge... Nej, vi kan ikke vælge farve. Vi... Nej. Skal jeg vælge farve? Jeg er i tvivl. Nej. Altså... Måske... Altså, det kunne være værre, hvis hun havde en... Hvis hun havde en normal øjenskygge på, så ville det røde se endnu dårligere ud, men ja, yeah, I don't know. I don't know if you... Oh my god. Okay, vi skal også vælge krop. Jeg vil godt vælge krop. Oh my god. Hjælp mig. Altså, jeg har ikke noget imod den her kropstype. Men det er bare sådan... I don't know. Det har jeg egentlig aldrig tænkt over. Hvorfor man er sådan, nej, hvis det er, at en simmer bliver tyk. Det er lidt mærkeligt, men... I don't know. Okay, kan være, at hun skal have en tatovering, fordi det, ja, hun ligner en, der godt kunne have en tatovering, måske. Okay, det var en meget mild, lille, bitte tatovering, og så håber jeg bare, at man kan se den, når jeg vælger tøjet, så, eller toppen. Jeg vil gerne vælge top og bottom og sådan noget, så ja. Yay! Okay, det der, den tror jeg, der passer nogenlunde. Og så skal vi lige... Yes! Det var ikke en mega pangfarvet farve, og jeg tænkte, jeg også lige skulle vælge en farve her, men ja, det kan, der var ikke forskellige farver på tatoveringen, så ja. Så tager vi lige underdele. Jeg ramte ingenting. Hvorfor det? I don't get it. Help me. Er de der nye? Hvad for en pakke kom de? Nå, blev berømt? Nå, dem har jeg aldrig set før. Nå, okay. Så closer jeg lige egen øjnene, skulle jeg til at sige. Yeah, vinterstøvler. Altså, logic. Ja, armbånd. Et ur. Meget normalt. Handsker. Skal hun have handsker på? I don't know. Ja, vi gør det. Hun ser allerede så skør ud. Så det kan vi lige så godt. De her handsker, så vælger vi også lige farve. Okay, vi skal nok også vælge farve på armbåndet. Jeg er træt af at løfte min hånd så mange gange. Vi har valgt farve på det. Jeg bliver helt forvirret nu. Skal vi også lige vælge farve her? Okay, og så også lige på vinterstøvlerne. Jeg gør lige igen. Pink! Yes! Okay, Og så tager vi lige sådan nogle negle her, eller nogle ringe. Hvorfor gjorde jeg dog det? Det ser dumt ud uden på handsker. Og så vælger vi også lige en farve. Okay, meget naturlig farve. Skal vi vælge et par stormbukser? Ja, det kan vi lige så godt. Man kan se dem lidt der, så ja, vi går all out. Man kan ikke engang se dem, så det er jo fedt. Ved I hvad, jeg fjerner dem lige, eller hvad? Altså, fordi jeg føler, at hvis en af jer gerne vil downloade den her sim, så føler jeg, at hvis jeg putter bare, hvis jeg... Altså, man kan jo ikke engang se de her leggings, så tilføjer jeg bare endnu en pakke til simmeren. Men hvis I så ikke har den her pakke, hvis I så ikke har fitnesspakken, så vil det så være lige meget, fordi man kan alligevel ikke se det, ja. Bare glem, hvad jeg lige skulle til at sige. Så et par sokker, selvom det... Så et par sokker, tak. Okay, dem, og så vælger vi lige en farve. Okay, camouflage eller noget lignende. Ja, sko har vi valgt. Så tror jeg, vi nærmest faktisk er færdige. Hvis ikke vi er færdige, helt færdige i hvert fald. Jeg har jo fravalgt hatte og sådan noget, så... Ja, det tænker jeg godt. Det er okay. Blindfolded Creative Challenge. Så ved jeg ikke, om vi bare skal tilfældiggøre hendes navn, eller om jeg skal prøve at skrive
noget. Hvad for et navn skulle hun have? 2000 years later. Ved I hvad? Vi kalder hende Else. Blindfolded Cass Challenge nummer 2. Og det er der ikke plads til. Ja, så kan I downloade hende på galleriet, hvis I har lyst. Under hashtag RoseMCT, eller bare under sådan hashtag blindfolded. Det er det for den her video. Jeg ved ikke, at den er lidt lang, men det er netop også en af grunden til, at jeg blev nødt til at stoppe den og sådan noget. Vores flotte simmer, vi fik lavet, hun kan downloades under hashtag RoseMCT på galleriet. Jeg siger det bare lige en sidste gang, fordi tit så glemmer I alle mulige hashtags og alt muligt. Jeg ved ikke, hvorfor I vil downloade hende, men ja, hun er på galleriet. Så jeg håber, at I er glade for, at jeg har lavet endnu en blindfolded creatism challenge. Jeg synes, det er okay sjovt. Jeg tror også, at jeg kommer til at lave nogle andre nogen. Måske med tumlinger eller noget andet. Eller med en mand eller noget, fordi det er faktisk ret sjovt. Så I må meget gerne lige skrive en kommentar, hvis det er, at I godt kunne tænke jer, at jeg laver nogle andre sådan editions. Eller også kunne I give videoen et like, hvis I gerne vil have det. Det er op til jer. Hvis I nåede videoen, må I meget gerne huske at give den et like. Og abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Bye!